Hej og velkommen til Spørg Kasper. Jeg har et spørgsmål fra Piat, PJAT.dk, der skriver: Hej Kasper, jeg synes det du gør er kanon. Ask me, kan du godt lide lugten af benzin? Ja, det kan jeg faktisk godt. Jeg har det lang tid siden, at jeg sidst har sådan duftet til det, fordi jeg fundet ud af, at det var farligt at dufte til og sådan noget, men på et tidspunkt, da jeg var mindre, der, hvad hedder det, derude i vores garage, hvor vi har, der havde min, hvad hedder det, min far, han havde sådan en dunk med benzin, hvor jeg bare sad med det der rør der, så det, du ved, der sådan blev hældt op med, der sad jeg bare sådan, og sad et helt dag, og bare duftede til det, og det kunne jeg godt finde på at gøre, altså sådan, dengang, der kunne jeg finde på at gøre det, sådan næsten hver dag, bare, eller ikke, jeg sad ikke hver dag hele dagen, men altså, sådan 2 timer om dagen kunne jeg godt sidde derude, sådan inden jeg gik i seng, og bare sidde og dufte til det, fordi jeg synes, det dufter så godt. Men jeg har fundet ud af, at det er farligt, så behøver jeg ikke at skrive. Så det gør jeg ikke mere. Men jeg kan stadig godt lide duften af benzin, når man lige går forbi en bil, der lige sådan, hvor der rører lidt benzin ud af det. Dufter skide godt. Men jeg håber, du har svaret på de spørgsmål. I kan stille flere spørgsmål hernede, og du kan abonnere, hvis du har lyst til det. Vi ses!